Det her er den nye Alfa Romeo Stelvio, og jeg er ærligt talt i tvivl. Jeg er i tvivl, for jeg mener, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal mene om den. På den ene side, så elsker jeg Alfa Romeo. Jeg elsker deres italienske stil, jeg elsker deres design, jeg elsker deres lyd, jeg elsker deres fandenivoldske hyldest af La Dolce Vita. Jeg er også ret begejstret for SUV'er. Jeg kan godt lide, at bilerne er lidt høje, jeg kan godt lide, at de er praktiske, jeg kan godt lide, når man skal afsted med familien, man lige kan smide en mountainbike bag en alligevel, og så har et barn eller to med. Men kombinationen, det er lidt ligesom lakridsis eller salt chokolade. Jeg ved ikke, om jeg prøvede det. Hver for sig er det fremragende, men sammen er det en af de der oplevelser, som man i princippet egentlig ikke troede, man ville kunne lide, men måske godt kan lide alligevel. Giver det mening? Måske. Lad mig prøve at forklare. Det, jeg godt kan lide ved Alfa, er historien. Når du tænker tilbage, de smukke Giulietta og Giulia fra 60'erne, 70'erne, de har altid lavet sportslige biler. Det har været sportsvogne eller sportslige sedaner. Biler, som man kunne kaste hurtigt igennem kurver. Biler, som lød fedt. Biler, som var teknologisk avanceret. Og biler, som klistrede et smil på dine læber. Den her, det er en familiebil med masser af plads og praktisk anvendelighed. Og så har den en stor dieselmotor ude foran. Nu vel, den har 210 hestekræfter. Stadigvæk dieselmotor, fjulstræk. Og det er så også sagt, så det er ikke sådan, at den er lam og kedelig at køre i. Den er faktisk rimelig vaks. Så på den måde, så formår den at være en Alfa Romeo, uden rigtig at være det. Jeg kan godt forstå, hvis du er forvirret, for det kan jeg høre på mig selv. Jeg også er. Det er simpelthen svært at blive klog på denne her bil. Hvis nu vi ser bort fra skiltene, og bare ser det som en sportslig SUV. Priserne starter ved 600.000. Den her store dieselversion med 210 heste og fjulstræk og automatgear, den står til 750. Det er på linje med konkurrenter som Audi Q5, Jaguar F-Pace, Volvo XC60. Bare for at nævne et par stykker. Der sidder den ind i skabet. Jeg kan også godt lide dens design. Den har selvfølgelig nogle quirkigheder, som kun italienske biler kan stille til start med. For eksempel så har den de her gigantiske skiftepaler bag rattet, som er meget fede, hvis man sidder i en sportsvogn og skal hurtigt rundt på Nürburgring. Men når man kan rundt i en fornuftig familiebil og egentlig bare gerne vil få fat i blinklysstilken og vinduesviskeren, så sidder de i vejen. Lidt ugennemtænkt, men igen, italiensk. Jeg ville have blevet skuffet, hvis ikke den havde nogle quirky små ting. Som bil betragtet, er den okay. Den er ikke voldsomt imponerende. Men Alfa Romeo Stelvio formår at have noget af den der italienske stil, som jeg godt kan lide. Den har et ret fedt design. Jeg er begejstret for kurverne. Den ligger godt på vejen. Den er skarp og underholdende mere end både Q5 og Volvo XC60. Den får selvfølgelig også med en benzinmotor, for det skal være noget sjovere, og den kommer også i en hysterisk 500 hestes Q-udgave. Så Alfa prøver at holde fast i deres traditionelle dyder, men samtidig er Alfa også godt klar over, at de skal overleve. Og det er nok i virkeligheden derfor, jeg ender med godt at kunne lide Stelvio. Det er samme årsag, som jeg også har vendet mig til Porsche Cayenne, som jeg stadig er voldsomt begejstret for, men sådan en bil som Porsche Macan, som jeg er mere begejstret for. Det er biler, som har gjort, at Porsche er her i dag. For mellem os, så er jeg ikke sikker på, at Porsche havde overlevet, hvis ikke de havde fundet på for de 12 år siden at begynde at lave store SUV'er. Fordi det er SUV'er, kunderne vil have. Så kan jeg godt sidde her og synes, at en af de fedeste biloplevelser, jeg har haft i nyere tid, var da jeg kørte en Alfa Romeo 4C Spider op rundt i området i bakkerne nord for LA. Det var fantastisk. Den lå som suget til vejen. Jeg tror faktisk, at den highway den havde sugemærker bagefter. Den kørte fænomenalt, men det var også en fejlbarlig bil. Lav en 3-punktsvending, og det viser sig at være en 8-punktsvending, og du kan ikke finde gearne. Den larmer helt vildt. Altså, den er håbløs, samtidig med, den er vanvittig charmerende. En af de fedeste
biloplevelser, jeg har haft lemme. Og det er jo det, jeg tænker, når jeg tænker Alfa Romeo. Men hvis der skal være noget, der hedder Alfa Romeo i 2025, så bliver Alfa Romeo nødt til at finde på noget andet, end at lave sindssygt kompromisløse sportsvogne, som 4C, som nok får entusiasthjerter som mine til at briste, men som i virkeligheden er en bil, som kun kan sælges til et fåtal af mennesker. Kort sagt, der skal volumen på, og volumen ligger bare ikke længere i sportslige sedanger. Prøv at spørge Jaguar, hvordan det er gået med deres Jaguar XF og Jaguar XE. Det kommer til at gå nogenlunde på samme måde med Alfa Romeo Giulia. Det er en rigtig fin bil, men den kommer ikke til at sælge i millionvis. Den kommer ikke til at sælge i 100.000 vis om året. For at få de rigtige salgstal, så skal man simpelthen have en SUV. Det er det, som verden efterspørger. Og derfor har Alfa uden tvivl fat i noget af det rigtige med denne her Stelvio. Og fordi jeg elsker Alfa, og fordi jeg gerne vil have, Alfa skal være her om 5 år også, 10 år, så elsker jeg også Stelvio. Håber det giver mening, for jeg er stadigvæk selv en lille bitte smule forvirret omkring selve bilen. Prisen er rigtig, designet er italiensk, men den er bare enormt praktisk og enormt dieselagtig. Og har du nogensinde hørt nogen, der siger, jeg har lige set en Alfa Romeo, og ved du hvad, jeg køber den, den har nemlig masser af plads, og så har den en dieselmotor, der kører langt på literen. Nej, det er ikke derfor, folk køber Alfa Romeo'er. Men måske de vil gøre det i fremtiden. Det vigtige er i hvert fald, at de bliver ved med at købe den. Hvis ikke folk bliver ved med at købe Alfa Romeo, så dør mærket. Og Alfa Romeo må ikke dø. Period.